Mette, hvad vil du ønske, nogen havde sagt til dig, da du var 18? Jeg tror, jeg ville ønske, at nogen havde sagt til mig noget lignende følgende. Det handler ikke kun om ideen. Det handler mest af alt nok om vedholdenhed. Giv mig nogle forventninger til, at rejsen bliver hård. Der vil opstå tvivl. Der vil være ting, som du måske ikke helt ved, hvordan du skal løse, når det opstår. Der vil være ting, hvor du måske ikke helt har troen på dig selv til at fikse den udfordring, du står foran. Men forvent, at det vil blive hårdt, og acceptere, at det er okay. Og så tro på, at vedholdenhed også vil gøre, at du skal igennem en form for udvikling. Det vil sige, når vi udvikler os, så bliver vi jo selvfølgelig bedre. Og der vil være ting, som vi måske ikke helt har svaret på med det samme, men så vil komme i løbet af en udvikling. Så ordet vedholdenhed, det tror jeg i virkeligheden er noget af det, som jeg vil ønske, andre havde sagt til mig, dengang jeg var helt ny og skulle i gang med det at være selvstændig. Så når jeg tænker tilbage, så er der måske i virkeligheden selvfølgelig nogle ting, jeg ville have gjort anderledes. Men en af de ting, som jeg virkelig ville have gjort anderledes, det var egentlig at forstå det her med personlig udvikling og forstå, at du tiltrækker det, som dit mindset tillader. Det vil sige, alt hvad du har inde i dig, det er jo selvfølgelig også det, du udstråler, og det er selvfølgelig det, du får igen. Så forstå, at der er en rejse i forhold til at udvikle dig selv, dit mindset og det, du sender ud i verden. Fordi det vil være et spejl på det, der kommer retur, og de resultater, du vil få skabt omkring dig. Fordi du bliver, hvad dit mindset tillader. Så jeg vil nok anerkende den personlige udvikling endnu mere, og jeg vil nok arbejde lidt mere smart i forhold til at udvikle mig selv. Få noget hjælp til at udvikle mig selv, og begynde at omgås nogle mennesker, som har noget af det, jeg drømte om at skabe. Så hvis jeg skulle sige én ting til dig, som lytter med lige nu, så vil det helt sikkert være, byg ikke bare noget, du elsker, men byg noget, som rent faktisk gør en forskel. Byg noget, som gør en forskel for andre, så du kan tage dig selv ud af ligningen. For hvis du ikke gør dig selv uafhængig af din succes, og det du skaber for din succes, det skal helst rulle uden dig i fremtiden, så vil du faktisk aldrig opnå ægte frihed, for du vil altid være en flaskehals for dine resultater, for din forretning, for din arbejdsgang, eller der, hvor du er ansat. Hvis du ikke er til stede, så sker der ikke noget. Det skal helst være sådan, så det bliver skabt et system, en succes, som er uafhængig af dig, sådan så du kan holde fri, og stadigvæk kan det, du har skabt, blomstre til det bedre.